Velkommen til Horsens, hvor STB bygger ved at opføre en daginstitution. Projektet CocoBot går ud på, at vi tager noget teknologi, som er kendt fra andre anvendelsesområder, og så tager ud i byggebranchen for at se, om vi kan få det til at skabe noget værdi. En byggeplads er ikke stationær, så når man står i en industrihal, så kan robotten køre fast ned frem og tilbage i gangen. Når du kommer ud på en byggeplads, så kan hele logistikken den kan ændre sig fra time til time. Hvis vi kigger herover, så ligger der nogle materialer, man er i gang med at bruge lige nu. Og det kan jo skifte fra, at de ligger her, til de pludselig ligger på den anden side. Byggebranchen er enormt interessant, fordi at den på mange måder har et meget stort potentiale, men det har tidligere vist sig at være meget svært at gøre noget. Vi tror, at en af nøglerne til at introducere robotteknologi i byggebranchen er at skabe et tæt samarbejde mellem menneske og robot. En af de cases, vi har kigget på her, har været transport af objekter, hvor mennesket så sammen med robotten flytter et objekt, i stedet for at det er robotten alene, der gør det. We developed a system at DDU where the robot can sense the forces applied by a human. So this makes the whole system like a giant joystick. You don't need to apply too much force to make the robot move, and the robot should be able to both follow you, but also avoid any obstacles that it finds in its way. Der hvor vi ser et stort potentiale, det er helt klart i forhold til, at folk bliver tidligt nedslidte. Der kan vi se, at der kan robotterne hjælpe med mange af de tunge løft. Det vil kræve noget begge veje. Det vil kræve noget af, at man tænker processerne lidt anderledes ud på byggepladserne. Og det vil også kræve en masse udvikling af robotterne, så de kan matche de her lidt svære forhold, der er på byggepladserne.